I dag skal I lære noget om algebra. Algebra er en del af matematikken. Man kan også kalde den bogstavsregning, hvor tal erstattes af bogstaver. Vi kender det fra ligninger, hvor vi har et x og et y for eksempel. I ligninger kender vi det for eksempel ved, at vi skal finde den ukendte værdi x. Hvis vi har en ligning, der hedder 2x plus 4 er lig med 10, så kan vi isolere x og derved finde ud af, hvilken værdi repræsenterer x. Så her kan vi sige, hvis vi først siger, at vi vil af med de 4, så siger vi 2x plus 4 minus 4, og når vi gør noget på den ene side af lighedstegnet, skal vi gøre det samme på den anden side af lighedstegnet. Så er der her 4 minus 4, det er 0, og herover giver det 6. Så vi siger her, det kan vi regne færdigt 6. Det her forsvinder, så står der 2x er lig med 6. Så kan man sige, hvordan får jeg så de 2x? Hvordan får jeg bare 1? Så dividerer jeg med 2. Så der står 2x divideret med 2. Når jeg dividerer med 2 på den ene side af lighedstegnet, skal jeg også dividere med 2 på den anden side. 2 divideret med 2, det er 1x, så er der x tilbage, er lig med 6 divideret med 2, det er 3. På den måde har vi brugt algebra, altså bogstavsregning, til at finde ud af den ukendte værdi af x. Når vi løser ligningerne, så snakker vi om, at vi isolerer x. Man kan også komme ud for at man skal reducere. Reducere betyder ligesom at gøre det mindre. Så lad os prøve at se her. Hvis jeg har et udtryk, der for eksempel hedder 5y plus 3 minus 2y plus 7. Så kan man godt synes, hold op, det ser avanceret ud. Men hvis vi nu bare sagde, at vi har 5y her, og der er minus 2y. Jamen 5 minus 2, det er så 3y. 3y. Her har vi plus 3, og her har vi plus 7. Det giver i alt plus 10. Så på den måde har vi gjort det her lange udtryk, reduceret det til det her, der er langt mere overskueligt. Nu starter vi lige med noget, der ikke er så svært. Vi kan også prøve at sige, at når hver gang jeg bruger et A, det står for appelsiner, og B, det står for bananer. Så kan man sige her, hvis vi har 3 appelsiner plus 2 bananer plus 4 appelsiner minus B, 1 banan, så kan det godt lyde lidt uoverskueligt. Men vi kunne jo sige, at det er det samme som 3 appelsiner plus 4 appelsiner. Det er jo 7 appelsiner. 2 bananer minus 1 banan. Jamen så er der kun 1 banan tilbage, og vi skriver ikke 1b, vi skriver så bare b. Så der har vi reduceret det, så vi går fra at have alle de her appelsiner, bananer, og så mangler der en banan. Der er taget en banan. Så vi går herhen og siger, jamen det her, hele vejen herhen, det er præcis det samme som det her. Der har vi bare reduceret det, vi har gjort det mindre komplekst. Hvis vi prøvede at gøre det lidt sværere, så kunne vi faktisk også sige, at C, det var lig med citroner. Og så er vi nærmest oppe i en hel frugtskål. Hvis jeg nu siger for eksempel, at der ligger i frugtskålen, der ligger 2 appelsiner, der ligger 3 bananer, der ligger 4 citroner, så ligger der sørme 5 appelsiner mere, og så er der en, der tager en banan,
og minus 2 citroner. Det ser jo virkelig uoverskueligt ud. Men hvis vi skal prøve at reducere det, så siger vi så 2 appelsiner. Er der flere appelsiner? Ja, der er 5 her. Så bliver det 7 appelsiner. Så har vi 3 bananer. Der bliver taget en. Så har vi sørger kun 2 bananer tilbage. Her har vi 4 citroner. Der bliver taget 2 citroner. Så er der kun 2 citroner. Så har vi altså taget det her meget lange, komplicerede udtryk, og lige pludselig er vi nede i, at så kan vi skrive det så kort her, det samme. Det er reduktion. Så når vi snakker om ligninger, så isolerer vi x. Isolerer x. Og hernede, der reducerer vi. Reducerer vi udtrykket. Så 2 begreber, at isolere og at reducere. Det er vigtigt i algebraen.